Så er det slut, jeg slipper nu min last. Ved du, hvad Jehovas vidner går ud på? Ja, jamen det er vel en form for kristendom, som der bare ikke er helt magen til vores almindelige kirke, kristne kirke. Men helt nøjagtigt. Altså, jeg ved faktisk ikke, hvad det går ud på. Jeg ved, det er sådan en trosretning inden for kristendommen. Men ret meget mere ved jeg ikke. Jeg har set en populær dansk film om det. Ja. Og jeg tænkte, hold da op, det er godt, jeg ikke er sådan en. Ellers så ved jeg ikke om meget. Jeg tror i hvert fald på, at jorden går under på et eller andet tidspunkt. Og hvis man er medlem af sekten, så kan man ikke sådan komme ud af den uden at skære alle båndene til hele sin familie. Ellers så man er bundet på en eller anden måde, når det er man medlem. Ja, det er trosretning, der har Ja, familien afviser dem jo, hvis det er, at de hopper ud af det. Så vil familien ikke have noget med dem at gøre. Så det er jo faktisk lidt grelt. Det er lidt, synes jeg, slemt, at de så bare bliver slået hånden af. Hvad er dine tanker omkring Jehovas vidner? Så umiddelbart så er jeg ikke overhovedet interesseret i at være sådan tilhænger eller medlem af sådan en trosretning. Så jeg har egentlig lidt ondt af dem, fordi jeg synes, de afskeder sig selv fra en hel masse ting. Ja, men mine tanker er, at man bliver udstødt, hvis man ikke deler deres trosretning. Og hvis man... og det er meget med, at man skal missionere for at få troen udbredt, og jorden går under og sådan nogle ting. Mine tanker er, at hver må have sin tro, som de vil have den, men de skal bare ikke prøve at pådutte andre, og de skal også. Og jeg synes også, det er forkert, det de gør med deres børn, at de frit kan vælge. Men ellers må de have deres tro på sig selv. Altså. Bare de holder den på sig selv, i stedet for at pådutte os en anden tro, end den vi har. Og kunne du finde på at blive Jehovas vidner? Det kunne jeg ikke. Helt sikkert ikke. Men jeg er også ateist, så jeg tror ikke rigtig. Så jeg er ikke en religion. Nej, det kunne vi ikke. Og det er et stort nej. Det kunne jeg i hvert fald ikke. Nej. Nej, for jeg synes, det er alt for indskrænket. Altså, jeg er kristen, men det der, det er alt for... det er alt for hårdt, altså sådan, og at man udelukker nogen, og det, nej, det kunne jeg ikke finde på.